På den ene side synes jeg, at studiet optager det meste af min vågentid. På den måde, at jeg står op om morgenen og prøver at komme i gang med det samme. Og nærmest lægger bøgerne fra mig som det sidste, inden jeg lægger mig til at sove. På den anden side, så føler jeg mig ikke spor effektiv. Og det meste af tiden bruger jeg på at føle, at jeg burde studere nu. Mange studerende oplever, at studiet fylder rigtig meget af deres tid, uden at de af den grund når meget. Hvis du tidligt vender dig til at have en fast arbejdsdag med faste arbejdstider, kan du studere meget mere effektivt. 5 år er lang tid aldrig at have ordentlig fri. Så prøv fra start at lave et klart skel mellem, hvornår du studerer og hvornår du har fri, så bliver begge dele lettere. Det er en god idé at komme hjemmefra, selvom du ikke har undervisning. Du kan for eksempel studere på et bibliotek. Selvfølgelig kan man også være ineffektiv på et bibliotek, men der er i hvert fald ikke nogen opvask og ikke noget fjernsyn, der frister. Aftal nogenlunde faste arbejdstider med dig selv. Du kan arrangere at mødes med nogle andre studerende på læsesalen på en bestemt tid om morgenen. Sådan en aftale holder dig fast på at komme til tiden, og gør det sikkert også lidt hyggeligere. Hvor mange timer skal man studere om dagen, før det er godt nok? Jeg er godt klar over, at man skal holde sig i gang, når der er undervisning, men er det virkelig rigtigt, at man skal studere 8 timer om dagen derhjemme? Så er jeg i hvert fald rimelig langt fra målet. Et fuldtidsstudie bygger på, at en gennemsnitsstuderende lægger 1800 arbejdstimer om året. Det er ca. 45 timer om ugen, hvis det kun fordeles på 9 måneder. Hvilken arbejdsindsats, der er nødvendig for dig, afhænger både af studiet, dine evner og ikke mindst af dine ambitioner. Men et er, hvor meget det er nødvendigt at studere. Noget andet er, hvor mange timer det er muligt at studere. Det er meget forskelligt, hvor længe mennesker kan koncentrere sig. Men hvis man varierer sine arbejdsopgaver, kan alle koncentrere sig i længere tid, end de ellers ville kunne. Ingen kan holde til at læse den samme svære bog i 8 timer i træk. Så planlæg fra starten af dagen, hvordan du kan variere mellem undervisning, sværlæsning, letlæsning, notatskrivning, gruppearbejde osv. Lad være at forlange noget af dig selv, der er umuligt. Det er også vigtigt at holde mange små pauser undervejs. Hvis det skal være effektivt, er 45 minutters arbejde maks for de fleste. Tag så for eksempel 10 minutters pause. I pauserne skal du rejse dig og bevæge dig, stræk gerne lidt ud, luft også ud eller gå ud i frisk luft. Og gør så selvfølgelig alt det der, du godt ved virker, men måske ikke altid lige får gjort. Sluk den mobiltelefon, luk den internetbrowser. Tag ørepropper i, hvad det nu end er, der giver dig ro til at koncentrere dig. Vores schema ligger spredt ud over hele dagen, så jeg synes lidt, der kan gå en dag med at have 2 timer om formiddagen og 2 timer om eftermiddagen. Og så skal jeg først til at forberede mig, når jeg kommer hjem. Måske klokken 5, og så bliver det altså nogle lange dage. Som førsteårsstuderende har man som regel mange undervisningstimer og meget forberedelse. Man bliver nødt til at planlægge sin dag, så man udnytter tiden før, mellem og efter undervisning. Kom ud af døren fra morgenstunden og hen på studiet, også selvom du først har undervisning kl. 11. Sæt dig på en læseplads igen i mellemtimerne eller efter undervisning. Det kræver noget disciplin, men belønningen er, at du kan holde rigtig fri, når du tager hjem. De bedste råd til at få en god studiehverdag er: lav et klart skel mellem studietid og fritid ved at etablere en arbejdsdag med faste arbejdstider. Udnyt tiden før, mellem og efter undervisning til forberedelse. Studer et sted, hvor der ikke er distraktioner. Planlæg variation i dine arbejdsopgaver. Hold mange korte pauser, hvor du bevæger dig fysisk.